I'm gonna make a video of still a bit update. You have seen one, but efter den her video, der kommer også en anden. Hvor jeg kommer til at lave mange videoer, den bare det. Det er på grund af, at det er sådan update. Ja, nu er jeg inde. Og I ved, det er sikkert. Og vi har ikke... Jeg har ikke kørt, og det har så lige... Så lige nu snakker, så jeg snakker... But... Jeg har ikke lagt Your Grande. Den er faktisk så helt ny, men lige for mig, der er sådan en tilbage. Så jeg kommer til at lave nogle trading videos. Så jeg har en god trade for Your Grande. Jeg kommer til at recorde det. Ja, og han der anden guy, ja, det er Mathias. Det er min brother. Ja, jeg fik en der Taco Grande, og lige nu jeg bare suger den. Og hvis I ikke ved, det her er bare en voice changer. Jeg bruger lige nu en voice changer. Så er min voice jo lige på, den er faktisk større. Ja, så... Ja, jeg kan putte en another ind på sådan, for her. Høj. Today I'm gonna make a video. Ja, jeg kan skifte den, but jeg bare gør den her voice changer. Og jeg kommer til at sige skift. Jeg mener voice changer. Ja, og den her er til 39 minutter 48 sekunder. Og jeg snakker dansk, engelsk, og this video is gonna be golden. Ligesom, ja, jeg glemte, hvad jeg skulle sige. Og lige når jeg er færdig at snakke, så i 39 minutter og 48 sekunder, så I'm gonna eat something. Like pancakes. Jeg lugter det lige på, jeg er så tæt på at gå ned og stoppe og snakke her, but jeg mangler for money, and I love you guys. Dem der siger, jeg gør det for money og for you guys. Det er bare, det her går så godt med min family. Så please watch the video. Og hvis jeg får 5.000 subscribers, 5.000 likes eller 5.000 der har set det, så kommer der en face reveal. Og det kommer til at være min far face reveal. Sorry. Jeg recorder min iPad, så min skærm nogle gange går upside down. Og jeg tror, jeg kommer maybe til skifte, but faktisk, jeg tror, jeg kan skifte. I'm sorry. Det gik ikke så godt, but jeg keeper det i. Jeg bare har ikke til 6% for cookie and milk. One thing. You guys are good at. Og jeg først lavede en første super review, det er en second, og så kommer der 99 nice video. Og den kommer lidt senere i dag. Ja, når jeg tager Tuesday video, jeg kommer maybe til at sove, because det er så natten så. I love you guys. But jeg tror, jeg ikke ved, hvad I har, but comment down below, hvad I vil have, hvad jeg gør i min næste video.
skriv en comment, og hvad min næste video skal være. Because I don't know. Den næste en, jeg putter i dag, er 99 Nights, og hvad sådan jeg skal gøre i morgen. Jeg kommer til at kigge på der comments, og jeg kun snakke 5 minutter 21 sekunder. Maybe jeg kommer ikke til at snakke i noget tid, because jeg går ned og spiser noget. Så det er bare kun til record. Bye. Jeg bare kommer til at gå ned og spise. Og så kommer jeg tilbage.
vil høre, hvordan det stadig recorder. Det er på grund af... Jeg lavede det, og så lige nu bare går jeg står i videoen, jeg snakker. Så ja, det er derfor. Det er en game. Ja, det er mig Mathias. Han spiller, og jeg bare ikke sådan voice. Men the interviews, det er crazy. På grund af at høre noget, jeg siger, der sker i den her video. Der er ham Boom, som der laver 2 meter styrke, og du kan få ham, når den der Indonesia-ven kommer. Vi fik ham i dag, but the pointing kommer snart, og lige snakker bare. Eller har han været der, og vi mange at se, vi fik en rainbow tung, så har 5. minut, den der præsident Lavaka der på skærmen, og even noget, som jeg ikke engang vil sige. Og Latoko Combination Center 500 mil, og det var sådan den bedste update, og så med Wacky den anden. Og nu synes jeg den her bedre, for derfor, på grund af Latoko mangler vi at bruge gode ting for at få den, og den her ting mangler jeg at bruge dårlige ting. Og please like and subscribe and watch the video and comment down below. Og vi hører en større voice eller en lille voice. Jeg tror, jeg hører en større voice. Because jeg tror, I kan ikke høre mig så højt. Kan I høre mig nu godt? Ja, okay. Jeg tror, I kan høre mig godt. Okay, jeg bare putte min stemme lidt ned. Og jeg stopper lige at snakke i 1 sekund. 2 minutter. Og jeg skal maybe pee. Lucky block. Det er okay. But by the way, jeg kommer ikke til at sige, og skal sige, hvad det er den bedste ting, vi fik i den her. Fik ham der ting, der bedre hos så høj. Ham der Christmas kigger til han lavede 50 mil. Jeg fik en rainbow ind, og så Mathias og mig darkede den, og så lavede 225 mil. Ja, that's crazy. Og der lader Togo lave mere, bare jeg mangler at putte super gode ting i. Den her der mindre, bare den her bedre update. Og Haboom, Hakuboom, Baboom, ham der lavede 2 meter han er en 1% og en engang så god. Hvis vi fik mutation, og jeg ser ham der guy, because det gør vi ikke. Jeg tror, jeg kunne selv få secret spare mere flygsmæssigt, og kunne kun få burger, så jeg ser ham. Ja, jeg kom til at gå ind til Mathias' base. Og så kom til at stille der. Jeg skulle have set en Gripes med Dusi. Så Mathias hætter mig. Og I kan ikke høre ham. Hvis I vil høre ham, så kommer det til at tage sekunder. But han snakker med nogen, så I kan høre ham i næste video, hvis han vil. Og han har sin channel, og på
min anden stil og bøger-video, så skrev jeg Mathias' piano, og jeg håber, han går godt. Han har mere subscribers, mere views og mere likes. Det er på grund af startet før det mig meget før. Sådan months før. Den sidste video var 1 år siden. Og han kommer til at starte den video igen. Og det var en lange video siden. Og den sidste var så 6 months. Så jeg se hans video. Og på grund af, jeg tror han starter kommer til at record igen. Eller I kan se mig. En like og subscribe til begge. Og jeg kan komme ud på alle en videoer. Og even på den anden. Så og hvis I vil blive venner med mig, så bare skriv jeres username på, og så kan jeg finde dem, inden jeg bliver folk kigge mig. Så I kan være venner med mig, og når folk kigger mig, så nej, så kan jeg ikke. Så kan vi ikke finde jer. Men I kan finde mig lige nu. Og jeg siger mit name og username. Mit username er JON. Lad mig huske. Jeg tjekker lige, because min iPad er lige for mig. Det mit name og username. Først mit username. Mit username er JONES. Og så jeg kan ikke sige, hvad det er Jonesy 1930. Så det er sådan et Y, tror jeg, but I don't know. I can't read. Jeg ved ikke, hvad det hedder, så ja. Så I ved det, og så bare skriv jeres name, og username, og så jeg kan find you guys. I love you guys. Jeg har snakket sådan til 15 minutter, tror jeg. Jeg ved ikke, because i noget tid gik jeg ned og spiste 3 pandekager med syltetøj og sukker. That's delicious. Jeg går, det er snart hvis I er i videoliv, så det har været næsten 20 minutter. Det har været 20 minutter, og jeg håber, I enjoy at sådan at the end of the week being crazy og høre noget. Mathias sagde, at vi ikke han håbede for, at ham der en episode, der 2 minutter, som kunne hambum, hakupum, habum, ham, og så Mathias sagde det, så hørte mig Mathias kun bamboo, så og så secretly, så fik vi den. We all got it. Men på grund af Mathias likede til min første video, he got the Jonas look. Eller det gjorde din indtræde. I'm sorry, jeg skifter hund. Jeg før kortet, og vi så ikke de her på os. Så så videoen er ikke helt godt. Der skal så mange mennesker, der liker. Nogle af dem skal unlike, maybe for det der spinning king. Maybe jeg skal gøre en video, når Facebook, hvor jeg viser mig spin så hurtigt. Og jeg har recordet en. I'm sorry. Jeg kommer til at korte det ud. Nu på gang. I'm gonna lip væk. Og I kommer ikke at I kommer ikke til at vide, hvad det er. Og jeg er sådan helt, og så kan man sådan se, hvor meget lyd jeg kunne være, og hvor meget noise, og så min record button. Og I kommer ikke til at se på grund af det lyd, og det har spændende tingene. But jeg stopper snart, når det har været
20 minutter og 5 minutter. Og jeg maybe kom... Så... Og så... Ja, jeg bare... I'm getting lidt embarrassed to at snakke. Så... Også subscribe til andre YouTubers. Ikke gøre lige til mig, I må også gøre andre, men hvis I kun subscribe til mig, I kan gøre det. Det er ikke mig, jeg kan ikke ved, hvad I vil gøre. But faktisk, jeg stopper 23 minutter. Jeg stopper at snakke på 23, og så kommer jeg tilbage til på 40 minutter. You guys, and by the way, I love you guys, and jeg kommer til at stoppe at snakke lige om lidt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu, bye.
Ikke også? Hej. Guys. Jeg er faktisk tilbage. Fordi sækken så det og jeg kommer til at klippe nogle, der kommer nogle ting ud, og det kan I ikke se. Og hvis de er ude, så kan I ikke se det. Kun hvis jeg putter ud, og så klipper du den højde. Det vil så. Bye. Og normalt, så vil min skærm have kørt herop, og jeg gjorde så, det ikke skete. Og du kan godt bruge min mor. Min mor er bare lige inde i rummet, så hvis hun snakker, så